Hej alle sammen, og velkommen til den her video her. I dag filmer jeg faktisk på min computer, så jeg håber, det er okay kvalitet. Jeg spiller sammen med Frederik her, Nullestang, og jeg trykker bare ready i Fortnite. Og jeg er faktisk ikke så god til Fortnite. Er det ikke rigtigt, Nullestang? Ja. Men jeg er snart i level 100, og bare rolig, jeg har ikke købt mig til nogen levels. Og jeg spiller på keyboard, som I nok kan se. Ja, men jeg håber også lyden er god, fordi det er første gang, jeg optager på min computer, faktisk. Men, ja. Hey. Huh. Let's go. Hvor lander vi her den? Der er en, der vil prøve at skrive. I må virkelig undskylde, hvis jeg kommer til at bande den her video her. Jeg kan sige en griselyd. Dø. Dø. Jeg skal ikke kun 2 HP. Hvad sker der? Nå, vi lander i teltet også. Fordi det bliver gør det spændende. Er det ikke rigtigt, Frederik? Jo. Nå, let's go, let's go, let's go. Og hvis jeg spiller på keyboard, så husk at takke buschaufføren. Det gør man på B. B-tast. Ej, ind i min. Ej, puha. Jeg hopper lige om lidt. I am jumping now. Og hvis jeg kommer til at tale så meget, så er det fordi jeg, jeg koncentrerer mig rigtig meget. Sådan der. Og fedt, jeg flækker i front. Spændende, jeg ser om Frederik kommer heller. Dun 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 dun. Det. Og hvis I kan se min anden Fortnite video, jeg har lavet, så er der faktisk noget galt. Fordi den burde alle folk have set. Wow, det ligner ikke, der lander noget i teltet, Frederik. Nå, hvad? Teltet hammer. Kan vi klare det? Nej, vi kan ikke. For vi er så dårlige. Sniper allerede, Frederik. Nice. Og jeg har fundet et kort. Men jeg tænker lige, vi skal have lidt mere skjold, ikke? Ja, det tænker vi skal lige, vi skal lige pakke os sammen til det. Jeg tjekker lige, hvilken vej den vil have os til at gå. Okay, fra teknisk set kunne vi godt lige hurtigt gå over lige og få noget skjold og så tage afsted. Jeg har en pump. Ja, jeg har også okay. En pump og 3 granater og en sniper. Skal vi tage afsted? Så se. Der, let's go. Ej, shit. Så kan jeg farve. Er du i fight? Jeg har lige fået 2. Har du fået 2 kills? Jeg har fået en med pickaxe. Okay, bud. Slet ikke, fordi jeg er dårlig til at opgøre Fortnite. Okay. Frederik, vi skal den her vej. Kom, follow me. Ellers dør du. Gud, jeg kan se guldpunktet. Kan I se? Guldpunktet. Der er 2, der ser min screen. Ja. Er der? Ja. Og forresten, husk nu at abonnere, hvis I vil. Men for det meste laver jeg gaming, så hvis det er noget for jer, så går det lige ned og trykke på den abonner-knap. Er det ikke en aftale? Godt. Aha. Og hvis I har... Og husk nu, at hvis I har Twitch, så gå også ind og follow Frederik. Jeg har fundet en her, Frederik. Ja, jeg har fundet 2 her. Fedt. Sådan der. Jeg skal lige dræbe ham. Ej, jeg har fundet sang på hovedet, Frederik. Det er fucking irriterende. Det er den der, jo, jeg er nødt til at dedikere det fucking track her. Den der jeg har vist dig. Ja, to sek. Der er lige en eller anden, der prøver at lave switch på mig. Nå, ej hvor frækt. Er du død? Nej, du er not! Shit! Der er en over med mig. Nej, kom igen, Frederik. For helvede. 10 år. 10. Ups. Ready up, ikke? Ja. Fem med det frække kostyme, du har, Frederik. Stop nu med hele tiden og skifte våben. Det er forvirrende. Lad mig være. Stop til ikke top gå. Ja, nu forventer jeg også noget for dig. Altså.
Jeg har din bog stående lige her. Det er faktisk en form for reklame. Nå, ej hvor fedt. Så kan det være der flere. Hvad er en form for reklame? Jeg har bare Nicky Topgaards Nickys juleaventyr. Med den nissede jeg foran mit kamera næsten. Dø! Ja. Laver du din live lige nu? Nej, det gør jeg ikke. Jeg kunne ikke. Ja. Så du laver bare en video lige nu? Ja. Kan man se dit ansigt? Nogle gange kan man, nogle gange kan man ikke. Kan man høre dig? Det håber jeg. Ellers er du bare en crunk. Men jeg har også godt sagt... What? Nå, jeg har også godt sagt, det kan være lidt svært at høre mig, fordi jeg sidder sådan lige ved siden af min computer. Ja. Nej, jeg skal huske at takke buschaufføren. Hey, 8000 XP! Hej, min skat. Nå. Åh, shit, hop! Nå, du spiller på PlayStation? Ja. Så jeg kan lige streame. Ja, det plejer jeg for det meste også at gøre. Altså, jeg kan godt hjælpe dig næste gang, hvis du gerne vil streame. Stream. Hvorfor lander der? Hvorfor kan man ikke se nogen der lander i teltet tower scene? Altså. Altså. Jeg lander her, tænker jeg. Jeg lander her i den her. Ej, jeg lander her, hvor der er en kiste. Er der en fodboldspiller? Der er Ronaldo. Fra ikke har fundet Ronaldo. Det er ikke Ronaldo der. Du er Ronaldo. Du er ikke Ronaldo. Nej, præcis. Jeg skal ned til Ronaldo. Jeg er bange. Du sagde, at de skulle følge mig på Twitch, ikke? Ja. Du har ikke engang sagt, hvad jeg hedder. Det er Ronaldo! Nå, men du har ikke engang sagt, hvad jeg hedder på Twitch. Nej, hvad hedder du? Nej. Ja. Jeg hedder det, jeg hedder på YouTube. Han, okay, hvis I følger mig på YouTubes, så ved I, hvad han hedder. Og vi kan, jeg kan købe lige noget, Frederik. Ja, så alle de abonnenter, der ikke har gjort det. Ja, altså, hvad laver I, hvis I ikke følger ham ind på YouTube? Er vi enige, Frederik? Hvad laver de? Så der, en op. Frederik, jeg har shield herovre. Hej Ronaldo! Jeg er kæmpe fan. Eller, det er faktisk ikke, jeg ser ikke fodbold. Det gør Felix nemlig. Nej, folk synes jeg er mærkelig, når jeg, fordi jeg ikke ser fodbold. Åh, hun er træt. Ja! Har vi fået et kill? Jeg tror lige, jeg så noget bevæger sig. Det skal dø! Det skal dø! Lige meget hvad det kræver, så skal det bare dø! Er det rigtigt, Frederik? Jeg skal lige have noget healing herovre. Der er en sniper, Frederik. Jeg ser en sniper. Sniper King. Hej, Frederik! Fedt nok. Jeg tager bare lige noget healing herovre. Ja. Fordi jeg lige dræbt to players. Har du dræbt to players? Ja. Fuck, det er sygt gået af dig. Åh, undskyld mit sprog. Der er der en herovre. Jeg har følger en her. Her er der en med mig. Nok. Jeg tager lige resten sådan det her. Hvad havde han i? Der er en, der skyder efter mig her igen. Hvor fanden skyder du efter mig? Halløj! Reload. Satan nu. De skal dø. Herfra ikke, der er en big shield til dig. Thanks. Det tager så tit. Jeg er bare så gammel i dag, er det rigtigt? Jo, det er du. Ja. Og tænk, hvis jeg kommer level 100 i den her video herfra ikke. Nå ja, det kunne jo godt være. Det kunne faktisk være vildt besejt, hvis jeg gjorde det. Du skal lukke den efter dig. Så ja, jeg skal lige skrive, Frederik. Jeg skal lige i badkarret. Ja, det gør du bare. Åh, det var rart. Hold da op. Jeg har tynd mave. Ja, det har jeg haft før.
Og nu til Puha historier. Shit. Er du i fight? Nej, det var ikke meningen. Er du i fight? Nej, det er ikke det. Nu har jeg bare købt pizza over det hele. Der er bare pizza over det hele. Ej, det er lige nødt til at se. Det var ikke nogen mening. Ej, det er lige nødt til at se. Og der står bare tre bakker pizza. Hvad skulle du da have? Det var ikke meningen. Nej, jeg kommer også til at købe noget pizza. Nej, jeg kommer til at købe noget shield. Nej. Vil du købe en Rift? Skal vi gøre det? Du kan. Jeg køber bare din Rift. Bare følg med mig, når du har købt din Rift. Jeg køber ikke en Rift. Hvorfor ikke? Så god. Det er virkelig sej. Hvis fint, så køber jeg en. Ey, der er en, der tager en Rift herovre, Frederik. Ja. Jeg følger ham. Jeg vil ikke se dig tomato hat. Der er to herovre, Frederik. Shit, jeg er nok, Frederik. Er de rigtig gode? De er okay. Det var med sniper, Felix. Du er med en sniper. Hvor er du henne? Der. Hvem er det, der bliver her? Kom så, Frederik. Det kan jeg godt se. Nej! Kom så, Frederik. You can do it! Frederik, vis dem lige, du kan edit. Frederik, hvorfor er du så god til at bygge, altså? Mig? Ja. Okay, det her, det lækker virkelig meget. Ja. Okay, så jeg skal lægge på fuld. Okay. Prøv ikke bare at hente mit kort. Okay, jeg tror, jeg slutter den her video af. Vi ses i næste video. Grunden til, at jeg ikke har så mange videoer her, det er fordi, jeg var lidt nede på tiden. Og der er heller ikke så meget plads på min telefon. Husk at like og abonnere. Vi ses!